Nu er I startet i skolen og børnehaven. Og så siger statsministeren, at vi skal vaske os. Og det kan vi da godt gøre. Så derfor så har jeg taget sådan en servantesæt frem, man brugte i gamle dage. Sådan, så får vi lige lidt vand her. Og så kan man bruge sådan en vaskeklud her. Lige vaske sig lidt. Åh, det er godt. Dejligt køligt. Sådan, så. Og så siger statsministeren også, at vi skal vaske vores hænder. Det kan vi da godt gøre. Så kommer det vigtige, fordi så er det, at hver gang man vasker hænder, så skal man børste tænder. Og så det er ikke noget, vi skal børste tænder. Så kan det være, at jeg skal vaske mine ører lidt, så jeg bedre kan høre, hvad statsministeren siger. Sådan. Så det var bedre. Så. God fornøjelse.